have endnu en fem ting video, og jeg har glædet mig sindssygt meget til den her, fordi i dag skal vi snakke om fem ting, jeg gør, når jeg er alene hjemme. Det skrider som mig selv, totalt vildledende titel, eftersom jeg bor alene hjemme i min egen lejlighed, så jeg er alene hjemme hver eneste dag. Vi kunne lige så godt kalde den her video, ting jeg gør hver eneste dag. Som vi har snakket om før her på kanalen, så har vi alle sammen nogle særheder, som vi gør. Nogle gør vi sammen med andre, nogle gør vi helst alene. Og det her, det er selvfølgelig særheder, jeg helst gør alene. Når jeg er alene hjemme, når jeg ligger under dynen. Det er virkelig forkert. Men bare når jeg er alene hjemme, så hvis I er interesseret i at høre de fem crazy mærkelige ting, jeg laver alene hjemme, se med. Ting nummer 1. Noget af det bedste ved at bo alene hjemme i gang imellem, ikke? Jeg går nogle gange nøgle rundt derhjemme, når det er sådan, jeg har været i bad eller sådan noget, så skynder jeg mig altså ikke at tage undertøj og noget tøj på osv. Så går jeg rundt, og pigerne hænger frit, og jeg har det skønt, det føles rart, der er ikke noget, der klemmer eller klør. Og jeg går bare rundt i min lejlighed, vasker lidt op, rydder lidt op. Og har det egentlig bare skide godt i mig selv. Det kaldes privatlivets fred, okay? Og det er skide dejligt ikke at skulle tænke på, hvad det er, man skal på. Om det ser godt ud, om det sidder godt, om det får en til at se tyk eller tynd eller whatever ud. Det føles bare skide godt. Det der så er knap så heldigt, det er sådan, at man lige går forbi vinduet, og så ser ens naboer stå og kigger på en. Privatlivets fred. Så jeg er begyndt at tage lidt mere tøj på. Men når jeg skal helt ærligt, så nyder jeg den her tid lige efter, man har været i bad, hvor man bare går rundt og bare er 100% sig selv. Jeg har en lille intimkontakt med mig selv nærmest hver eneste dag, hvor det er sådan, jeg tager make-up-børsten i hånden, og så ellers bare fyrer den af med diverse Disney-sange, fordi let's be honest, that's me. Og ellers også bare verdenshistoriens største ballader. That's me. Right in a nutshell. Hvis der er en pris for dårlig timing, er jeg en helt sikker vinder. For jeg har prøvet hele turen. For mig er kærlighed altids minder. Har en idé om at se dem danse. Gå på de hersens tog. Der var nogle ord. Jo. Ben. Halen jeg har hjælper ikke spor. Nej, jeg skal ben til at løbe danse. Slender på gaderløs. Hvad var nu de her? Sten. Luk ingen ind, lad ingen se. Læg låget på. Helt utrolige syn. Stige op eller dykke. Tårnhøj svindlende lykke. Mens vi svæver gennem skyen. Og tit så spørger jeg, så spørger jeg, så spørger jeg mig selv. Hvornår går mit liv i gang? For mig selv kan jeg nu tage. Går han ved siden af mig. A heart full of love. Oops, I did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh baby, baby. Yeah, I'll dance with somebody. With somebody who loves me. Men jeg har en fest hver eneste gang. Det tror jeg ikke, min nabo har, men det har jeg helt sikkert. Og det kaldes payback til mine naboer, der larmer helt vildt hver gang, jeg filmer. Payback! Karma's a bitch. Ting nummer 3. Når jeg er alene hjemme, så freaker jeg mig selv ud. Som I virkelig freaker mig selv ud. Jeg går helt tæt på mit ansigt, finder de små mindste porer, og jeg ved ikke hvad, ulækre ting, som man både kan klemme ud, kan pille ud, jeg ved ikke hvad. I don't know. Det er klart. Og når man siger det sådan her, det gælder ikke kun ansigtet. Jeg kigger over alt på kroppen, og så finder jeg nogle mærkelige ting, hvor jeg tænker, og så gør jeg det dummeste, man kan gøre, når man finder nogle ting, som ser lidt mærkeligt ud, eller som måske ikke er, som det plejer. Google. Jeg googler det. Og så finder jeg ud af, at jeg har celleforandringer, jeg har kræft, jeg har tuberkulose, jeg har alverdens mærkelige ting. Og hvad gør Cammy så? Jeg ringer til min mor, så skal jeg bruge en hel time på at forklare mig. Camilla, du fejler ikke noget. Stop med at diagnostisere dig selv via internettet og gå til lægen i stedet for. Okay, mor. Den er stensikker. Jeg gør det hver eneste gang. Google er min bedste ven og min største fjende. Alt er i vej med den her krop, når det er sådan, jeg søger på Google. Ting nummer 4. Jeg ligger stille og rolig og fredfyldt i min seng og spiser aftensmad, for så klar med jeg. Og har det bare rigtig, rigtig dejligt med Netflix og chill og mad og
Men så hører jeg en lyd, og jeg tænker straks, at være modig og tage en neglefik eller en saks, så jeg kan forsvare mig selv og så gå ud og finde ud af, hvad der sker, hvor lyden kom fra, jeg ved ikke hvad. Så gemmer jeg mig under min dyne, ringer til min far og siger, far, der er nogen, der kommer og slår mig ihjel. Og så skal min far endnu en gang bruge en time på at forklare mig, der er ikke nogen i dit hjem, der er ikke nogen, der kommer til at dræbe dig, og hvis der er nogen, der kommer til at dræbe dig, så var du død allerede nu. Ah. Tak, fordi du er så rationelt tænkende, far. På dine punkter, der er bare ikke rationelt. Hvis jeg hører en lyd, og jeg er alene hjemme, hvilket jeg tit er, I'm dead. Tænk nummer 5, og den sidste ting, jeg gør, når jeg er alene hjemme, hvilket jeg faktisk synes er lidt pinligt, men på den anden side, vi gør det sgu alle sammen. Let's be honest. Jeg stalker. Jeg stalker alle på Instagram. Det har sit eget liv, jeg kan ikke lade være. Hver eneste gang, der er nogen, der begynder at følge mig ind på min Instagram, så er bare sådan en, hvem er du? Og jeg gør det både fordi jeg er nysgerrig, også fordi jeg vil være sikker på, at du ikke er en eller anden crazy morder eller stalker, som vil komme og slå mig ihjel eller kidnappe mig eller sådan noget i stil, ikke? Livlig fantasi. Men tit og ofte finder jeg ud af, at I bare er nogle skide søde, dejlige mennesker, som bare er så super smukke, og jeg elsker bare at kigge jeres Instagram. Virkelig, hvis I begynder at følge mig, så skal I altså bare vide, at jeg liker nogle af jeres billeder, jeg går ind og tjekker jer ud, for I bliver nødt til at vide, hvem I er. Jeg elsker at finde ud af, hvem det er, der følger mig. Guilty pleasure right there. Oopsie. Men det var faktisk alt for den her 5 ting video og 5 ting, som jeg gør, når det er sådan, jeg er alene hjemme, hvilket som sagt nærmest er hver evig eneste dag. Men jeg vil gerne sige tusind tak til jer, som med. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og I kunne genkende nogle af de her ting her. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I gør, når I er alene hjemme, fordi jeg kan virkelig ikke være den eneste, der er så weird. Husk endelig at følge mig på sociale medier, så vil jeg stalke jer lidt. Men husk at følge mig på Instagram, Snapchat og så videre. Og husk at like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og subscribe til kanalen, hvis det er sådan, I gerne vil følge med. Men som sagt, tak fordi I så med. Jeg elsker jer alle sammen mega, mega højt.